Det er det, jeg mener. På den anden side, så skulle det måske være... Andet på kinesisk restaurant. Ja, det ville være dejligt. Hvis I skål. Ja. Så. Trent. Du får en del snaps dernede. In the line of duty. Det er meget sjovt, vi skal ind og synge sangen ind lige om lidt. Og sidste gang, Trent han var fuld. Hvor vi skulle spille, der spillede du boom-boom. Der spillede du fandme boom-boom. Det var jeg glad for. Det var fuld. Det var stilløst. Du fik det par... Jeg mistede bare hairdøret over, at jeg kunne... Og det er ikke at være fuld. Der er dybde i det. Ja. Hvis man... Det er meget klart. Der er vi tilbage til morfar. Hvor vi lige... Nå, fordi den her, efter han har taget den om morgenen, så gjorde vi lige det her sådan her. Så den Aalborg har været med fra starten. Så tydeligt. Altså, jeg er jo vokset op med den der, hvor min mor siger, det hører sig til. Og det er så alt, ikke? Og det er jo meget i den danske kultur. Nu har jeg jo altså levet næsten små 30 år uden for Danmark, og kigget på Danmark udenfra. Og når jeg så kommer til Danmark, så ser jeg virkelig, hvor stærk en tradition er, og hvor virkelig tro folk holder på den der. Og de var virkelig ikke villige til at ændre noget der. Og et dansk koldt frokostbord, der hører en snaps til, det er bare simpelthen så enkelt. Pludselig for hvad han lavede, og så pludselig faldt han ned. We don't have snaps. Og så blev det så sat, sådan noget, man kan have tegnet. Siden er det ikke rigtig. Skål i dit. Skål. Jeg synes, den er faktisk lige så god som den anden. Det er noget andet. Vi kunne jo prøve den til Aarhus Festuge på torsdag. Kunne jeg gå på scenen og se, om vi spiller bedre. Dansk hygge for mig er selvfølgelig, det starter med en rød-hvide ternet du, ikke? Og så starter vi med en iskold flaske snaps, som bliver sat i midten, og så maler man resten rundt omkring. Og jeg tror faktisk, hvis folk skulle beskrive det, ville alle beskrive det på den samme måde. Det er simpelthen så traditionelt, at det kan ikke ændres lige meget hvad. Altså, det ville repræsentere lige meget, hvor man var i verden. Hvis man så det billede, kunne man næsten smage det, kunne man næsten lugte, hvordan det ville være, og man lynhurtigt kunne lukke øjnene og føle stemningen siddende omkring det bord blandt venner. En god snapsesang skal først og fremmest ligesom etablere stemning og hyggen, så når man nu er vokset op omkring de voksne, og hvordan de nød snaps i gamle dage. Min morfar tog altid den Aalborg ud af fryseren, før han gik på arbejde og sådan noget der, ikke? Så danner man nogle billeder i sit hoved, som man tager med sig i livet, og på et eller andet tidspunkt, så er man selv klar til at ligesom sætte de der billeder til sammen. Det nye hørte sted, så vi en bil. Så snart det bliver plat, så skal man ringe til dig. Okay. Men husk at råbe, hey! Også noget, der skal være mere på, ikke? Og så skal den også indeholde et meget let omkvæd, som folk inden for kort tid kan synge med på. Åh, oh, og oh, der var en. Åh, oh, oh. Vi synger og skåler, og griner og skåler. Livet er bedst, knap og naps. Med en snaps, lille snaps. Dejlig lille snaps. Ba-da, ba-ba-da-ba-ba. Ba-ba-ba-de. Ba-ba, ba-ba-da-da-da. Ba-ba-ba-da. Åh, hvad var det her? Drager jeg alt for højt. Det er sgu da bedre end recepten, mand. Skal du snakke? Barbara, bare hej. En musiklærer, som er gået amok. Lad os lige høre, det er en sædvanlig tramp, at det er hverken lige på det synkoperet. Det er sådan et sted midt imellem. Sådan et, Præcis. Vi er altså lige ved at drikke snaps. Det er altid korpigerne, der er oppe. Så er vi sgu færdige. Men